det er, hvis du skal have blå permanent, så ligger hjemmet lige klar til at komme ud, og så måske et helt dagsgammelt ugeblad søndag også, ligegyldigt. I det blad, der har de det der tip for hjemmet. Ja. Kender du det? Nej. Nå, men det er dagligdags husholdningsråd, du kan få. Ja. Så er det for eksempel folk, der skriver, ja, en god idé er, når du skal lave boller i kaj, så bare husk at lave rigeligt.